Vincent og jeg har fået en idé om at skrive en bog, den handler om 20 emner, som Vincent han skriver om filosofi. Han tager et filosofisk take på de her emner, og jeg skriver om naturvidenskabeligt om emnerne. Og det er emner som... tillid og kærlighed og uendelighed og himlen og verden og menneske. Så der er ret bredspektret palette af det, så man bliver klog, og det er også dybt. Klog som en bog. Præcis. Ned i Borger i dag. Køb den der. Ja.